deploy scanners in the alien biome. Så man kan se her, at der er 7 steder på kortet, og man skal gøre det 2 gange, altså integrere med de her scanner. Og så er det bare at vælge en af de 2 steder, som er tæt på hinanden. Jeg tager hen omkring Pleasant Park, der ligger 2 steder ret tæt på hinanden. Man kan allerede se her, at den her scanner, den lyser blåt, og så er det bare at placere den sådan. Det var så 1 ud af 2. Og så er det bare hen til næste alien biome. Og vi kan se her, den næste scanner lyser selvfølgelig også blåt. Og så er det bare at placere den her scanner. 30.000 XP. Husk at like og subscribe. Vi ses, hej.